Dag er den mandag aften, og jeg starter faktisk den her video samme dag, som jeg sluttede den tidligere video, for at prøve ligesom at komme ind på i sådan en god rytme. Klokken er lige nu 9:30 om aftenen. Jeg har været ude med min gode veninde Gunilla, og spiser noget aftensmad og bare hyggesnakke, og ja. Og nu er jeg altså i elevatoren på vej hjem, eller på vej op til lejligheden. Så ja, og nu vil jeg lige bare ind og ligge og putte min film med Lasse, tror jeg, og så op på arbejde i morgen. God morgen. I dag er det tirsdag. Og ja, jeg er i gang med at låse butikken op. Og jeg har simpelthen kørt i min kusines bil i dag, fordi at den skulle til service. Og så sagde jeg til hende, så kunne jeg lige så godt tage den herud. Så ja. Men jeg skal egentlig bare i gang med dagens opgaver. Og så når jeg har fri, så skal jeg lige hjem og, hvad hedder det, give bilen tilbage til min kusine. Og så klokken 5 i aften skal jeg ind og se Barbie i biografen sammen med Lasses søster. Lasse ville ikke se den, så jeg spurgte hende, om hun ville med. Det ville hun rigtig gerne. Så den skal vi ind og se, og så tænker jeg faktisk at ud og handle, når vi har været i biografen, og og få trænet. Det er vist ikke nogen hemmelighed, at min ryggrad ikke altid er lige god. Så jeg ville have været ude at træne efter, jeg havde været hjemme hos Gunilla i går, men det blev sent, og så havde jeg sgu egentlig bare brug for at komme hjem og ligge lidt. Så det blev ikke i går, men jeg skal i gang. Jeg har taget en del på efter operationen. Ikke noget sådan voldsomt, men sådan, jeg er ikke i den bedste form lige, men lad mig sige sådan. Så det vil jeg rigtig gerne have lavet om på, sådan så jeg er klar til håndboldsæsonen, og ja, bare at få dyrket noget motion, som jeg jo egentlig godt kan lide. Det er simpelthen planen for i dag, og ja. Jeg skal egentlig bare ind og komme i gang med alle mine arbejdsopgaver. Så ja, jeg har en del på to-do-listen i dag. Så jeg håber, at ja, det hele skrider, som det skal. I dag er det torsdag den 10. august, og jeg fik slet ikke filmet i går. Men da jeg kom hjem, så hentede jeg lige en pakke med nogle plakater i fra Disney. Det viser sig, at jeg kun har fået 2 ud af de 3, jeg har bestilt, så jeg har lige sendt en mail til dem om, at jeg ikke har fået den tredje. Så var jeg ude og hente nogle dækservietter og Jysk. Og så var jeg lige hurtigt hjemme og stille mine ting, og så tog jeg faktisk ned at træne. Og jeg løb. For første gang efter min operation, så var jeg ude at løbe på løbebånd. Og tog en meget hård styrketræning bagefter. Kun ben. Kun ben, fordi jeg kan måske stadig ikke løfte tungt og sådan nogle ting. Jeg kan godt løfte normale dagligdags ting, men det der med at træne arme og ryg, det skal jeg lige holde lidt igen med. Så ja, det var mega fedt at have sådan en træning og for første gang føle, at jeg ægte kunne træne, og jeg har så ondt i mine ben i dag, så det er mega dejligt. Men ja, lige nu sidder jeg bare på arbejdet, og ja, skal bare arbejde. Og så jeg skal ned og hente hummus senere, og så tænker jeg også, at jeg skal ned og træne i aften. På et eller andet tidspunkt. I dag er det fredag, og jeg har slet ikke fået filmet. Men i går, der var jeg nede og styrketræne. Og i går trænede jeg faktisk arme, men vi kørte sådan 2 kilo og sådan noget. Men det var bare virkelig rart at kunne komme i gang. Og da jeg så havde været med at træne, så var jeg ude og se Lasse spille fodboldkamp. Det var en træningskamp. De vandt 7-3. Så ja, det var mega hyggeligt. Så tog jeg egentlig bare hjem. De blev lige nede i klubben og hyggede lidt, drengene. Men jeg tog hjem. Nu er jeg selvfølgelig på arbejde igen. Det er fredag. Så jeg tænkte sådan, jeg går på weekend, men jeg har også vagt her i morgen i salgsafdelingen. Hvor sælger Lars skal til noget. Så han spurgte om jeg kunne tage hans plads. Og så efter arbejde, så skal vi faktisk, mig og 4 af de andre gutter, og en hel masse af Mikkels venner, altså Mikkel, jeg gik på gymnasiet med, som også er mekaniker, og vi skal overraske ham, det er hans fødselsdag i dag. Og han aner ikke, hvad vi har planlagt, og hele hans familie har sagt, at de skal noget helt andet, som han ikke gad, så derfor er han mega irriteret. Og så skal vi ind og se en hockeykamp for hans yndlingshockeyhold, og alle hans venner havde sagt, at de ikke kunne se kampen, så det har han også været mega øv over. Så vi tager totalt røven på ham. Så det bliver mega sjovt.
Men ja, jeg skal lige arbejde først. Og så kommer vi til alt det sjove senere. I dag er det søndag, og jeg har overhovedet ikke fået filmet særlig meget i den her uge, faktisk. Jeg får nok bare mest fortalt i den her uge, and I'm so sorry. Men fredag, der, om eftermiddagen efter arbejde, så var vi nogen, der overraskede Mikkel på hans fødselsdag. Og det er første gang, jeg ser ishockey, og jeg synes faktisk, det var mega hygge og mega fed oplevelse. Det er jo en helt unik stemning, vil jeg kalde det. Men ja, det var mega hyggeligt, og i går, der havde jeg salgsafdelingen i 3 timer. Hvor jeg havde en masse ude at prøvekøre faktisk, og også nogen, der virkede ok interesseret. Og så, da vi havde været der, så skulle vi ud til Lasses mormor, hvor vi var os, Lasses 2 brødre og deres koner og deres børn, Lasses forældre og Lasses moster og hendes mand. Og så kom der så senere en anden moster og hendes mand, så vi var nærmest hele Lasses eneside familien samlet. Og vi spiste noget mad, og vi spillede brætspil sådan en hel eftermiddag. Vi var der i sådan 6 timer. Mega hyggeligt. Og en af hans brødre, det er ham, der bor i Sverige, så det var første gang, jeg mødte ham og hans kone og deres lille barn. Så det var mega hyggeligt. Og så er det jo søndag i dag. Og vi kører jo Sunday Reset. Så her til morgen, vi stod op klokken 9 og fik os en lækker morgenmad. Lige nu er klokken 13 minutter i 11. Så det er altså kun lige knap 2 timer siden, at vi fik stået op. Så vi synes faktisk, vi har været ret produktive. Vi har ordnet hele køkkenet og sat opvaskemaskinen over. Og så har vi altså ryddet op. Spisebordet er helt clean. Jeg har lige foldet noget tøj sammen over på sofaen. Og så er der en vask i gang i vaskemaskinen. Og så har vi altså støvsuget. Og det er bare mega nemt og lækkert, når man er 2. Altså, så går det bare mega stærkt. Vi hurtigt delte op, at Lasse begyndte at rydde op, og jeg ryddede køkkenet. Og så begyndte han at støvsuge, og så har jeg haft pakket tøj sammen og ryddet lidt mere op af ting, vi sådan lige bare skulle have ud og samlet skrald. Vi har en helt pose med pap og sådan noget. Og nu er Lasse lige kørt. Han skulle lige ned til sin far og hjælpe ham med noget router-halløj. Og så skulle han lige sige halløj til hans bror fra Sverige igen. Så nu skal jeg egentlig bare have lagt alt det tøj på plads, som vi har lagt sammen. Og så når Lasse kommer tilbage, så skal vi ned og handle. Lidt ind til ugen, jeg skal handle ind til mig og min fars madpakke. Og det bliver altså bare spaghetti kødsovs. Og hvad er der så mere? Så er der faktisk ikke rigtig så meget mere. Så tænkte vi, at... vi vil lave bøffer i aften, som vi jo gør hver søndag. Så det skal vi også lige have noget tilbehør ind til. Så ja, det er altså bare en produktiv hygge søndag, vil jeg kalde den. Ja, og så er det jo bare op og på arbejde igen i morgen. Så er det meget rart lige at have renset hjemmet helt, inden vi starter på ny uge. Men i dag er det mandag, og nu skal jeg bare arbejde, men jeg tænkte, jeg vil vise, hvad jeg har på i dag. Jeg har den her flotte kjole på fra Shein. Hvor man binder den heroppe, og så er der et lille bitte slis her. Og jeg synes bare, den er mega, mega flot. Og så har jeg min Nike Air Force på. Nu skal jeg egentlig bare på arbejde. I dag er det tirsdag, og det her er egentlig bare for at afslutte videoen, når jeg filmer det her. I går var jeg nede og træne, og det var en mega fed træning. Jeg har svedt rigtig meget. Og så var jeg nede og se Lasse spille, eller træne håndbold, og det var den første træning i sæsonen. Og det var faktisk bare det. Ja. Og så kom jeg hjem og gik i seng, faktisk.
Så ja, det var faktisk det hele. Og det vil jeg egentlig bare lige sådan runde videoen af med. Jeg ved godt, jeg har været mega dårlig til at filme sådan andre ting end at snakke i den her video. Og det håber jeg kan gøre bedre fra nu af. Fordi nu starter jeg den nye vlog. Girl,